lægge alle mine film ude på YouTube lige med det samme, når I får tid til det. Jeg vil blive meget glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Det er bare, så I ved det. Så nu ved I det. Bare om at komme i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Der. Så går sådan der.